Mit navn er Erik Jespersen. Jeg starter i dag som projektdirektør i Tøndermarsk-initiativet. Jeg vil gerne benytte lejligheden til at ønske alle i Tøndermarsk-området godt nytår. Jeg ser frem til at skulle stå i spidsen for at binde trådene sammen i Tøndermarsk-initiativets mange projekter og tiltag. Ikke mindst ser jeg frem til at arbejde med de engagerede kræfter blandt borgerne i Tøndermarsk-området og fondene, som har bidraget med penge og kompetencer til at realisere de mange projekter og spor, der er i Tøndermarsk-initiativet. Vi står her lige uden for Højer, er mange kaldt porten til Tøndermarsken. Jeg vil også kalde Højer for Danmarks mest urbane lille by. Højer spiller en rigtig central rolle i Tøndermarsk-initiativet, men det er vigtigt at huske på, at Tøndermarsk-initiativet består af mange andre ting end byomdannelsesprojekterne i Højer. Faktisk tænker vi i Tøndermarsk-initiativet vores rolle til også at omfatte en koordinering og en sammenbinding af internationale, nationale, regionale og kommunale projekter, som alle har til formål at gøre noget godt for den egn, vi er midt i her. Så nu er jeg trukket i arbejdstøjet og glæder mig til, sammen med mine medarbejdere, at skulle realisere de mange projekter, der ligger i Tøndermarsk-initiativet. Og ikke mindst glæder jeg mig til at møde alle jer, der er interesseret i Tøndermarsk-initiativet.